Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi simpelthen spille Bed Wars. Fuck. Der, vi skal ind og spille mere Bed Wars. Eller, jeg er jo ikke foran jer, som så ser med. Og 10G, hvis du ser det her, så please subscribe. Jeg vil blive sindssygt glad. Synes jeg har set dig i over 6 måneder, tror jeg. Ja. Det er ret sindssygt. Men lad os spille. Det er faktisk ikke så mange, der gider spille doubles. Selvom der stod over 1000. Det er ikke, der kan finde ud af noget. Ressourcepack. Der er nogen, der er blevet taget fra. Nå, mærkeligt. Oh shit. Vi skal beskytte vores seng. Og selvfølgelig ikke lige så god til det. Altså han går sådan lidt rundt og kigger sådan, hvordan man lige rigtig bruger det. Det er selvfølgelig okay. Altså, det er okay at være nybegynder. Men det er bare ikke så sjovt at være sammen med en nybegynder. Hvis man ikke lige er så god. Men det er helt fair at ikke at være så god, altså. Det er jo også godt at prøve noget nyt i gang imellem. Ja, så man ikke bare sidder og spiller det samme ligesom os, som man altid spiller. Pusket svær. Vi skal i gang. Jeg fik 1 diamant. Jeg kan godt lige bruge 2. Sådan der. Vi kan godt vende med det der sharpness der. Fordi at det er kun sharpness 1, og det er ikke så meget. Så det kan jeg godt vende med. Sådan der. Ja, lad os få købt de der skide fireballs og få dem ned. Aquabird was destroyed by VVV. Er det en hvid? Nej, det... Det er sådan nogle sjove tegn. Fight! Yes, baby! Let's go! Vi fik ham, og han havde meget guld på sig. Det er bare fordi jeg er væk. Nå, vi skal snart have fået vand på vores seng. Vi skal meget mere i dag. Sådan ikke lige... Ja. Så vi bare kan gå ind 1 gang og se... Shit. Der er noget der... Dream Defender, nej. Det her... Det er også godt, rent faktisk. Han får lidt angst der. Jeg prøver lige simpelthen... Jeg kan prøve at få kontakt med ham. Men... Homelander. Okay, vi skal lige hen til diamanterne.
det er nok? Ej. Er det ikke engang nok? Ej. Yes. Er det ikke engang nok? Vi mangler en mere. Men så gør det. Så køber jeg 4 mere. Blast proof. Okay, så det er ikke sådan noget normalt glas. Interesting. Ja. Hvad gør du? Homelander. Sådan der. Ja, det er du brug for. Så lægger vi det der. Bum, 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 bum. Vi skal sætte det der rundt. Vi skal lige have købt nogle blocks, så det ikke bliver så svært at komme om eller rundt om. Ja, der er ikke nogen på vej over til os. Der er vi heldige. Vi skal bare gøre det sådan lidt skråt nogle gange. Stop. Okay, what is it, guys? Jeg er tilbage igen. Det var min telefon, der ringede. Virkelig. Knockback! Ikke den lægger vi med. Den er lige fået. Hvor koster 5 buller? Hvorfor har jeg ikke tænkt over det, at jeg kan købe sådan en? Yes! Jeg køber sharpness. Jeg har så mange forventninger. Så. Køb nogle flere blocks. Jeg skal tjene den elevfest til morgen. Ja, hvad fuck sker der med dig, mand? Skal du fandme ikke finde på, du? Hvad siger jeg, dude? Et good time. Jeg har ikke engang noget på sig, mand. Nok. Det går ud over. Det er rigtig svært at komme over nu. Det kan jeg også godt sætte her. Jeg har ikke sagt det. Hvad siger boy? Okay, dig. Dig, Homelander. Okay. Not bad, not bad. And sådan blocks. Fuck. Knurr flere. Og så gør jeg med sange på noget gode. Og jeg har næsten den tilbage. Det kan skal være sådan her. Kommer der nogen? Ja, men der var ikke... ja. Ikke den her. Jeg tror, der er nogen der. Men det er der. Ved jeg her. Hej med jer. Okay. Jeg køber lige en mere. Okay, jeg har rigtig mange... Tænkte nok. Fight again. Skal heller ikke. Yes. Nu er det igen. Der. Så noget med det. Nu må jeg snart stoppe. Kan I ikke snart finde ud af at styre sig? Nå, prøv nu. Stupid. Ja, jeg holder altså lige øje med dem. For vi skal have en hakke.
Jeg skal have et bedre ironsværd. Så får jeg lige købt et ironsværd. Boom, ding. Fight again! Synes de er lige stoppet vandet? De klapper den. Boom, boom. Jeg skal lige få tisket. Sådan der. Gjorde jeg ikke. Råd til ironsværd. Boom, boom. Cooking blocks. Det er sådan der. Boom, boom. Det er det dummeste at bare købe fireballs hele tiden. Så bare... Stupid. Hvor dumme vi er, mand. Stupid. Hey, stop. Stupid. Det bliver et langt afsnit, det her, tror jeg. Fik ham, og vi fik de 14 diamanter, han havde, og 2 emeralder. Jeg købte de fleste fireballs. Dream Defenderen. Jeg ved ikke, jeg er god, man. Okay, jeg har tid til at kunne løbe væk. Okay, ja. Okay. Det blev et... Okay. Langt kort afsnit. Jeg ved det ikke. Men jeg vil sige tak fordi I så med. Vi vandt ikke den her gang. Vi ses i næste video. Hej.